Hej Gregers. Hej Gregers. Hej Gregers. Det er Rasmus, Ditlev og Anders, der laver den her præsentation på Præsi. Og det er Spanien og Kataloniens sammensværaflevering til den 21. april 2013. Og vores problemformulering det er, om det er muligt at for Katalonien blive en selvstændig stat og løsrive sig fra Spanien. Ja, et uafhængigt Katalonien. Først er vi katalonier, så er vi europæere, og så er vi spaniere. Sådan vil nok mange katalonier nok sige det. Katalonien har nemlig altid gerne vil løsrive sig fra Spanien og være en selvstændig enhed. Efter lokalvalgene i december, så kan det godt være, at man er rykket tættere på den her uafhængighed af Spanien. Selvom det godt nok er et stort ønske, så vil der være mange konsekvenser, som vi vil komme ind på senere. Og det vil have betydning både for Europa og Spanien og også Katalonien selv. Under Karl den Store i 800-tallet, der var Katalonien også en del af Frankrig, så allerede der tilbage i tiden, der har man haft den her uafhængighed, som man vil prøve at få en gang til. I Katalonien har man også sit eget sprog, katalansk, som mange værdsætter og sætter en stor pris på at kunne tale og virkelig bare vil have det i stedet for at bruge det et samlet spansk sprog. Ja, så vil vi kort nævne vores problemformuleringer og problemstilling. Vores problemformulering er det muligt for Katalonien at blive en selvstændig stat og løsrive sig fra resten af Spanien? Og vores problemstilling er, hvordan ser den økonomiske situation ud i Spanien og Katalonien? 2. Hvad taler for og imod en eventuel løsrivelse af Katalonien fra Spanien? Og 3. Er det muligt for Katalonien at blive en selvstændig stat og løsrive sig fra resten af Spanien? Yes. Hvordan ser den økonomiske situation ud i Spanien og Katalonien? Som man kan se på figuren på billedet, så er Spaniens økonomi hårdt ramt. Den graf her, den viser det industrien i Spanien sammenlignet med Tyskland, som er på 22. Sverige, som ligger så 19,7. Italien, og så i gennemsnit af de andre øvrige 27 EU-lande. Og der kan man se, at Spanien ligger langt under det højeste. Det er jo så skyld i, at Spanien er et lavindustriland. Altså der bliver ikke produceret så meget viden igen. Eller det er meget der bliver eksporteret meget lavteknologiske produkter som frugt og grønt og andre lavteknologiske produkter. Det er heller ikke for sjov, at Katalonien gerne vil løsrive sig fra Spanien, når det går så dårligt. Når det er, at man kan se, at Katalonien den står for 20% af Spaniens økonomi og 25% af Spaniens eksport. Det vil sige en fjerdedel af Spaniens eksport, selvom Katalonien kun udgør 7,5 millioner, og den samlede spanske indbyggertal der er på 44 millioner. Spaniens BNP i 2010 var også 1,4 milliarder. Det kan ikke passe. Men det kan i hvert fald se over til venstre, jeg kan ikke lige lure det. Og så man kan se, hvordan deres statens saldo og betalingsbalance, den ligger langt under med minus 9,25 milliarder i 2010. Det tror jeg heller ikke rigtig kan passe. Det fucker helt op. Samtidig så arbejdsløsheden, den har jo nu rundet 5,3 milliarder mennesker. Og det vil sige, at halvdelen af unge mellem 16 og 24 år, de er også arbejdsløse, hvilket jo selvfølgelig er problematisk. Ja, og vi vender lige tilbage til de oplysninger, der står over i venstre side, Gregers. BNP'et det er selvfølgelig i 2010 på 1400 milliarder, må det være, eller 1409 milliarder, og det er selvfølgelig US dollars, som der også skulle have stået. Og saldoen på statens finanser, det er jo, det er minus 9,25% skulle det så være af BNP'et i 2010. Ja, så vil jeg så tale om hvad der var for imod en eventuel løsrivelse af Katalonien fra Spanien.
Jeg vil starte med at nævne fordelene. For det første er Katalonien stærkere økonomisk set end resten af Spanien. Spaniens arbejdsløshed er pt. på den højeste i Europa. Den stigende arbejdsløshed betyder, at den spanske stat går glip af skatteindtægter for over 950 millioner euro i skattebetalinger. Omvendt står Katalonien alene for 20% af Spaniens BNP. Det er Spaniens rigeste region, og Kataloniens handelsmarkeder er ca. 20% højere end Spaniens. Centralregeringen i Madrid indkræver langt mere skat, end der sendes retur til regionen, og derfor kunne man forestille sig, at Katalonien vil få et økonomisk boost af en eventuel selvstændighed. Katalonien kan også lovligt søge total selvstændighed fra Spanien, da de tidligere har været selvstændige historisk set. Katalonien er allerede selvstyret politisk. De har et parti kaldet La Generalitat bestemmer selv i sager, som der gælder kultur, miljø, kommunikation, transport, offentlig sikkerhed, men når det gælder ting som uddannelse, socialvæsen og retsvæsen, må Katalonien underordne sig resten af Spanien. Så vil jeg nævne ulemperne. Der er mange udfordringer for Katalonien på vejen mod selvstændighed. De skal sammensætte sig et helt nyt økonomisk system. Eksempelvis vil landet skulle lave sit eget økonomiske system og toldregler. I forlængelse af denne udfordring er det forhold, at Spaniens virksomheder, der er placeret i katalonske byer, og som er størstedelen af deres omsætning for handel med deres andre spanske og europæiske virksomheder, formentlig flyttet ud af Katalonien. Altså, der er store dele af de katalonske virksomheder flyttet ud af Katalonien, fordi at størstedelen af handelen foregår med Spanien, og grund af toldreglerne og de høje satser. Den spanske avis ABC anslår, at omkring 1.300 virksomheder flytter til Katalonien og bliver selvstændige. Katalonien og EU. En anden udfordring for en selvstændig Katalonien er, hvordan det står i forhold til EU. For selvom Katalonien er en del af EU i dag, i kraft af Spaniens medlemskab, er det ikke givet på forhånd, at et selvstændigt Katalonien vil indgå i europæisk selskab uden en ny optagelsesproces. Dette efterlader nogle uafklarede spørgsmål i forhold til det fælles marked, og det er derfor meget afgørende i forhold til Kataloniens økonomi og formåen. ABC oplyser samtidig om, at Katalonien vil være afskåret fra EU's støtteordninger og finansielle sikkerhedsnet. I yderste konsekvens frygtes det, at flere banker vil gå bankerot i Spanien, hvis Katalonien opnår sin selvstændighed. ABC foreløbige undersøgelse viser også, at Katalonien som region overordnet vil miste en stor del af konkurrencedygtigheden i kraft af sin exit fra EU-samarbejdet. Faktisk viser en undersøgelse, at Katalonien vil gå fra at være en af de rigeste regioner i EU til at være på niveau med gennemsnittet. Og det er ganske usikkert, om Katalonien forbi optaget i EU. Uden at landet skal opfylde alle de formelle krav, vil medlemskabet også kræve opsæt for samtlige af de nuværende medlemmer. Det er blandt Spanien, som formodentlig vil være skeptiske over for et katalansk medlemskab. Så til sidst kan jeg kort konkludere, at ulemperne overskygger fordelen, og det vil være yderst svært for Katalonien at opnå selvstændighed. Ja, er det muligt for Katalonien at blive en selvstændig stat? Og i 2006, inden den økonomiske krise, var der 10% af Kataloniens befolkning, der gik ind for løsrivelse. Da der nu har været de økonomiske problemer, har det været årsagen til, at endnu flere katalonier vil stemme for løsrivelsen, hvis afstemningen fandt sted i dag. I november fik Katalonien stemt parti ind, der går meget ind for løsrivelsen, hvilket var et stort skridt for hele Katalonien mod en selvstændig stat. Og det samme vil ske i Skotland. De har allerede fået underskrevet til David Cameron, som der er premierminister, på at der vil være folkeafstemning i Skotland, så de eventuelt kan løsrive sig fra Storbritannien i 2014. David Cameron selv er meget imod løsrivelsen, da han mener, at Skotland mister økonomisk styrke, indflydelse og national sikkerhed, hvis de bryder unionen med resten af Storbritannien. Alex Salmond, som der er førsteminister fra Skotland, mener, at mere selvstændighed vil gøre økonomien bedre og bane vejen for mere velstand. Men efter det er kommet frem, at Skotland kommer til en folkeafstemning, har der været stor usikkerhed
og tvivl omkring ideen om løsrivelse, hvor en måling fra TNS i sidste uge viste, at 28% er for en løsrivelse, mens 53% er imod. Hvis vi skal se historisk på mulighederne mellem at blive en selvstændig stat eller løsrive sig, så Jugoslavien er et godt eksempel. Det blev opløst i september 1991, og der taler vi om Bosnien, Kroatien, Makedonien, Montenegro, Serbien, Slovenien og Kosovo. Og min konklusionen der, det er, at det bliver sandsynligt, hvis de løsriver sig fra Spanien, da det kræver en ændring af forfatningen i Spanien, og at man på et eller andet plan finder en løsning med regeringen og parlamentet i Madrid. Katalonien mener, at deres økonomi vil blive bedre, fordi at de siger, at deres skatter bliver sendt til Madrid og så ud til de andre stater og regioner, som ikke gør godt. Ja, og til sidst kan vi konkludere, at det vil være svært for Spanien at opnå, eller svært for Katalonien at opnå selvstændighed, fordi at det vil blive rigtig dyrt for dem, og det vil blive svært for dem at komme ind i EU blandt andet. Ja, samtidig med at det vil være svært at komme ind i EU igen, fordi at Spanien jo højst sandsynligt vil være imod dem, i det lige har forladt Spanien. Så skal man også samtidig have en helt ny valuta, som man skal til at op og køre, og en helt ny parlament og ja, en slags politik nærmest, kan man sige, eller regering. Og til sidst så vil det også kræve en ændring af forfatningen i Spanien, og desuden så vil de næppe slippe Katalonien fra Spanien, da de giver stabilitet til resten af Spaniens økonomi. Ej, Gregers, det var så det for denne gang. Det var vores fremlæggelse om Spanien og Katalonien og deres løsrivelse. Vi håber, du kunne bruge det, og det var okay. Ses.